Tror du, vi er din familie? Anna. Efter alt, hvad du har gjort, tror du så, vi er din familie? Hva? Stop. Tror du, at vi er din familie? Mit navn er Mehdi Awaz, og Mens vi lever er min debutfilm som instruktør. Min store drøm med den her film er, at folk kommer ud af biograferne og tager fat i deres telefon og ringer til deres venner og familie og fortæller dem, hvor højt de elsker den. For det smukke ved livet er jo vel, at man kun er her på låntid. Jeg har længe gerne vil lave en dansk film på en anderledes måde, hvor det hele ikke ser så ultra-realistisk og dogmeagtigt ud, som det har gjort i mange år. Så vi har flået vores amerikanske filmhold fra Hollywood til Nordsjælland, så film er egentlig mere amerikansk, end den er dansk. Det hele er storslået, og vi er ikke bange for at tage publikum med på et eventyr. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.